Frugtstænger. eller hvad er det? Tror jeg noget. Nå, for brugt. Da. Den er god, den bolle. Den er godt nok noget tør. Ja. Men du må tage noget vand til, så. Skal jeg gå ud og smøre tandsmør på? Ja, det vil du gerne, ikke? Olli? Jo. Det vil du rigtig gerne. Du må bare lige lukke den op. Ja, det kan du nok ikke imod, du. Og det er sgu heller ikke noget at lære dig i dag. Nej, det er det er det. Ja, jeg har ikke sådan nogen stærke tænder. Prøv at se, nu der kom en, den er lukket op. Ja, du må bare lukke den op. Her. Den har lukket den op. Åh, Der er saksen. jamen Ivan har klaret det. Nå. Nå, nu vil hun godt have sagt det. Tror du ikke, at den er altså lukket op nu? Prøv at se her.